Hvad er Taskbøjle? Taskbøjle, det er et sted, hvor man kan gå hen og søge og få løst nogle opgaver. Jamen, det er en opslagstavle på et Danmarkskort. Man slår bare sine opgaver op. Så ligger opgaven ligesom åben, og så kan folk jo søge ind på den. Og så får du besked fra forskellige taskforces, som gerne vil løse din opgave. Kontakter man bare en af dem, og så tager man den selv derfra. Ja, så jeg har beskrevet en opgave her, og det var noget med noget havearbejde, som jeg gerne vil være fri for. Du har brug for, at der er nogen, der køber noget ind for dig, eller passer din hund måske. Transport eller håndværker, for eksempel. Andre ting, man lige står i hverdagen og måske hjælpe til. Det er vel kun fantasien, der sætter grænser næsten, sådan i forhold til. Jeg synes, det er super nemt. En rimelig simpel brugeroverflade. Det var meget nemt. Det er gratis.